Okay, what happened, Simon? Hvem er det, der spiller musik nu? Hva? Det er mig, der spiller musik. Må jeg sætte noget på? Det er ikke mig, der spiller musik. Hvem spiller musik? Hvem er logget på? Er det dig? Du steger sit eget fedt. Du syder sit eget fedt. Hvad er det, vi står og laver her? Med hvidløg og rosmarin. Du syder i sit eget fedt. Det bliver så sprødt, og så hælder vi chili og citronen over bagefter. Og så spiser vi det sammen med godt og laks. Prøv lige at hælde videre over laksen, det er ikke sige, mand. Vi hælder baconfedt over en laks. Altså, vi skal lige ned og fange laksen. Nå, vi skal hælde det der kogende fedt ud over laksen, når den kommer svømmende ned i Arsøen. Dræber den med kogende fedt. Dræber den kogende fedt. Nej, altså, det er bare fedt. Det, jeg glæder mig virkelig meget. Det har jeg aldrig prøvet før. Ej, det er ikke så mange, der har prøvet. Jeg tror, at parasolen kan godt sætte ned igen. Der er sol. Prøv at se, der er sol. Sådan der, ikke? Ja. Ja, det er også godt sådan der. Det er genialt, det der. Det er meget sejt, ikke? Hvad er det, du laver, Simon? Kulmul. Det vil jeg høre. Og så skal vi bare prøve en masse urter nu, så de kan ordentligt smukke på det. Yes. Urter også bare kaste på. Man kan prøve lige noget, det sidder flavor. Græs. Regner. Hvis du er en god, ja, så er det godt. Og det sjove er, at solen kommer nu. Ej, det spiller bare. Alt bliver godt nu, ikke? Det bliver nødt til at lave det her. Det der det projekt mig og Steve har lavet, eller Steve har lavet, hvor jeg spiller på. Ja. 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 Det er ikke, det er, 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 det er,